Fiskemagasinet er taget til Øst-Borneo, der er den indonesiske del af Borneo. Her skal vi fiske den næste uges tid. Lige her om lidt så skal vi sejles ud på fiskepladserne, hvor vi skal poppe hele dagen, og vi skal bo ud på en ø, og vi skal bo på en båd, og det bliver simpelthen bare helt fantastisk. Jeg glæder mig til at fange de her store og voldsomme fisk, som vi forhåbentlig skal prøve kræfter med her i Øst-Borneo. Der bliver ikke fisket meget i området, så det bliver spændende at se, hvad det byder på. Tag med Fiskemagasinet til Borneo i det første af fire programmer her på DK4.